Antallet af nyåbnede virksomheder er faldet dramatisk de seneste 5 år. Og selvom danske iværksættere har gode idéer, så har de mere end svært ved at skaffe penge til at få deres virksomheder til at vokse. Det er ellers vækst og nye arbejdspladser, der skal få Danmark ud af krisen. Det er i hvert fald regeringens plan. Men som de skal se her, så er der ikke meget hjælp at hente. I hvert fald ikke for Toke Kruse og Sebastian Sejlund, der har opgivet at få deres virksomhed på benene i Danmark. Nu pakker de deres drømme ned og flytter til USA. Egentlig ville Sebastian Sejlund og Toke Kruse hellere være blevet i Danmark, men nu venter USA i horisonten. Forretningssiden er allerede på plads for de to iværksættere. Deres firma Billis Billing har udviklet et super enkelt IT-system til at styre små og mellemstore virksomheders økonomi. Vi har 1.500 kunder, som der er i dag, og det stiger selvfølgelig for hver dag, så vi startede her i midten af august, så det går den rigtige vej. Men her i Danmark vil ingen hjælpe dem. Jeg skal også se din computer her. Den her risikovillige kapital, den er slet ikke til stede, fordi vi har et online-firma, som er baseret på en masse software, og den måde, som Danmark ser det på i dag, det er, at man skal have nogle maskiner, man kan investere i. Det her med IT, det er alt for ukonkret, abstrakt, så det er svært at få en økonomisk opbakning omkring det. Tal fra Erhvervs- og Selskabsstyrelsen viser, at der er sket et dramatisk fald i antallet af nyetablerede virksomheder fra 27.286 i 2006 til 17.211 i 2011. Dennis Lewinsky er selv gammel iværksætter. Det var ham, der opfordrede Sebastian Sejlund og Toke Kruse til at søge drømmen i USA, da bankerne lukkede i Danmark. At finde finansiering i dag i Danmark til idéer er rigtig svært og udfordrende. Og hvis man har en idé, som man tror kan være global, og der kan sættes noget mere skub i den, hvis der kommer de rigtige kræfter og penge bag, jamen så er det bare ikke i Danmark, at vi er i stand til at lede efter de penge. For de to iværksættere er simpelthen stødt på grund herhjemme. Hvis vi skal eskalere det til ud over Danmarks grænser, så er vi stødt ind i økonomiske barrierer lige nu. Toke Kruse og Sebastian Sejlund er altså på vej til udlandet for at få deres drømme opfyldt. Og det bekymrer dansk erhvervsliv, at unge iværksættere på den måde flygter fra Danmark. Tilbage hos de unge danske iværksættere, som her giver de sidste instruktioner til deres medarbejdere. Deres udflytning til USA bekymrer dansk erhverv. Vi har behov for, at der skabes arbejdspladser. Vi har behov for, at det er arbejdspladser, som leverer en meget stor værditilvækst i Danmark. Og forlader den type virksomheder landet, jamen så tager det meget, meget længere tid, før vi kommer ud af krisen. Eksperterne frygter, at de unge iværksættere efterlader et Danmark i dyb krise. I en tid med en økonomisk krise, jamen der har vi jo brug for de her innovative virksomheder, som for alvor skaber fremtidens arbejdspladser. Altså en EU-undersøgelse viser, at 80% af arbejdspladserne, der er skabt de sidste 4 år, jamen de er rent faktisk skabt af vækstvirksomheder. Så vi har jo i den grad brug for de her få innovative vækstvirksomheder, som for alvor skaber arbejdspladser. Danmark har som resten af Europa svært ved at tiltrække risikovillig kapital. Mens vi i Europa investerer 60 kroner per indbygger i vækstvirksomheder, så skyder amerikanerne 450 kroner ind. Og i den teknologiske højborg Silicon Valley pumpes der 10.800 kroner ind per indbygger. Ifølge Dansk Iværksætterforening giver det bankerne en særlig forpligtelse. Hvis bankerne ikke ser sig i stand til at stille den nødvendige kapital til rådighed for danske iværksættere, så går vi glip af fremtidens succesvirksomheder. De flytter fra Danmark, de flytter til udlandet, som vi også kan se i jeres indslag. De flytter andre steder hen, så går vi glip af danske arbejdspladser, indtægter i statskassen, og vi går glip af den viden, der skal være med til at styrke fremtidens Danmark. Men bankerne mener ikke, at det er deres opgave at redde de nystartede virksomheder. Bankerne er ikke sat i verden for at tilvejebringe risikovillig kapital. Den skal man finde andet sted. Den skal man finde hos private investorer. Det kan være hos venturefonde, hos business angels, eller så kan det være, at man selv kan rejse den her kapital. Mens eksperter og banker således skændes om ansvar og økonomi, så søger endnu en ung dansk virksomhed drømmen i USA. God aften, Ole Sohn. Når regeringen har som erklæret mål at sikre vækst, flere arbejdspladser og satse på iværksættere, og du så ser 2 unge iværksættere pakke firmaet ned og flytte til USA, hvad er det så, der er gået galt efter din mening?
Jamen, det er da altid bekymrende, at 2 unge iværksættere vælger at flytte til USA. Men der er jo ingen tvivl om, at vi er i en situation i Danmark og Europa, hvor det er svært at skaffe investeringer. Og det er jo ikke kun i Danmark, det er som sagt i hele Europa. Og derfor så er vi nødt til at finde andre finansieringskilder end pengeinstitutterne. Og det er det, som regeringen er i gang med. Vi har faktisk etableret via Vækstfonden nogle muligheder for både at skabe vækstkauktioner, men også at skabe vækstkapital, det vil sige, der kan gå ind som egenkapital, det som den her virksomhed havde manglet. Nu ved jeg ikke, om de har undersøgt muligheden, men vi er i gang med at skabe alternativ muligheder. Ja, for vi hører jo også i indslaget en konsulent fra Finansrådet sige, at det her det er sådan set ikke bankernes spor. Det lyder som om, du egentlig er enig i det. Er du det? Jamen, der er 2 former for kapital. Der er dels den egenkapital, som den her virksomhed har brug for. Det er primært via venturefonde, og det forsøger vi at etablere via noget af det her dansk vækstkapital, som blev sat i søen her sidste efterår. Og i øvrigt så under det danske formandskab i EU forsøger vi også at forbedre mulighederne på europæisk plan. Bankerne, de skal finansiere, når man skal udvide og vækste. Men I vil jo gerne kickstarte væksten med det samme, så at sige, Ole Sohn. Og nu snakker du om en masse initiativer, som sådan er sat i søen. Men hvad gør du her og nu for at stoppe denne her flugt? Jamen altså, for det første, så må vi jo erkende, at der er færre nyetablerede virksomheder i Danmark, end det var for år tilbage. Men vi er jo også i en lavvækstkonjunktur, og det, at der er 17-18.000, der starter hver eneste år, det er heller ikke så ringe endda. Men det vi gør fra regeringens side, det er, at vi har kickstartet økonomien, forstået på den måde, at vi sætter initiativer i gang, som kan skabe nye arbejdspladser både i 12 og 13. Og det skulle jo også give muligheder for, at nye vækstvirksomheder, altså iværksættere, også kan få foden indenfor. Lød det altså fra Ole Sohn, erhvervsminister. Tak skal du have. Og på vores hjemmeside kan de hente en række gode råd til, hvordan man bedst lykkes som iværksætter. Det er på nyhederne TV2.dk.